Hej alle sammen. Gæt hvad jeg skal se filmen Rom sammen med min mor her. Så ja, og den danske film med Bodil Jørgensen og Christian Halten. Så ja, men jeg tænker, jeg får filmet senere, når jeg er inde i biografen. Så vi ses senere, så hej. Ja, så er jeg inde i biografen. Og ja, det er sådan en film ser ud. Så ja. Nå ja, det er rigtigt. Så ja, I kan godt glæde jer. Så ja, men jeg tænker, jeg får filmet senere ind i selv biograffilmen, men vi ses senere. Så hej, ja. Så er jeg inde i biografen, så er min mor her. Så ja, og jeg filmer ikke mod skær desværre, så nej. Men jeg filmer senere, når filmen er slut, så hej. Ja, jeg synes, det var en god og en sjov film. Synes du ikke også, mor? Jo. Ja, synes jeg også. Også lidt dybt, det er bare sjovt. Ej, det var også dybt. Vi skal helst ikke gå til at være skete. Okay? Så, men den var så her sjov, synes jeg. Ja, jeg kan ikke så meget, synes den er så sjov. Så ja, jeg synes den var sjov og også dyr og også trist. Så lige er lidt meget mere alvorligt, men det tror jeg. Ja, selvfølgelig. Nå, men nu skal vi også til at tage hjem. Så der er ikke så meget at sige mere fra i dag. Så jeg er ikke til at filme mere fra i dag, så hvad? Ja, jeg har faktisk vist bedre. Jeg kan godt vise det ikke er til. Så ja, men jeg er ikke til at filme mere fra i dag. Så nu skal vi også hjem, så jeg filmer ikke mere fra i dag, så nej. Så husk at like og subscribe til min kanal, og ses vi når jeg laver nye videoer, så hej.